Hej alle sammen. Jeg synes, at lige skal på rundtur her hos godkarmashop.dk, Danmarks største spirituelle butik. Har I aldrig været her, så kom endelig og besøg os. Vi elsker at få besøg. Men har I været her før, så skal I da komme og se alle vores nyheder. Det vælter ind med nye ting hele tiden. Og ikke nok med det, så har vi her søde Marianne og Louise til at tage rigtig godt imod jer og give jer rigtig mange gode råd og alt muligt andet. Hej med jer. Hej. Og så har vi også nogle koshiklokker her med de 4 elementer, og vi har de her flotte ametyster og alt muligt forskelligt. Er der noget, I vil sige ellers? Vi skal på rundtur. Ja, det bliver hyggeligt. Så har vi forskellige ting her også. Vi har ophæng, og ja, her kan I se lidt af butikken også. Og herovre, der har vi aromaterapi. Der har vi alt muligt forskellige æteriske olier, dufte, rumdufte og diffuser og alt til dufte simpelthen. Vi har også cremer, vi har shampoo, så alt til hudpleje også. Så har vi alle de her flotte æg i alle mulige forskellige krystaller. Vi har alle de flotte træer her, som også kan fås både i citrin og karneol, 10-årige og forskelligt. Vi har ringe her med forskellige krystaller på, og dem kan man simpelthen skifte ud, så de er altså bare rigtig, rigtig smarte. Og nye lamper her også, og forskellige ting. Og så hernede, der kan vi lige møde Marianne. Hej Marianne. Hej. Jeg vil gerne vise jer vores nye kakao, som vi kan bruge til ceremonier. Jeg sniger mig altså til at tage en kop kakao om aftenen, inden jeg går i seng. Det giver mig lidt fordybelse og lidt ro, sådan at jeg kan tænke dagen igennem og falde dejligt i søvn. Ja, den kan varmt anbefales, vores nye lækre ceremonielle kakao her. Og så har vi alt muligt til yogaudstyr. Vi har flere krystaller hernede også. Og så har vi den her lækre nye lampe med en yogadame i. Vi har selvfølgelig også en masse selenitlamper, du kan vælge imellem. Og igen, dufte, lys. De er rigtig gode til. De kan faktisk brænde i 100 timer, dem her. Ikke ad gangen, man sidder lige og laver en meditation eller andet, hvor man lige tænder sit lys og kan slukke det igen. Og så her, der finder vi Louise. Hej. Jamen, jeg vil bare lige vise alle vores dejlige røgelse her. Og den mest populære i butikken, det er den her oppe. Og der kan du jo både få lavendel, og du kan få amber, lotus og vanilje, så du kan finde den duft, der lige præcis af dig. Det kan jo nemlig også, hvis du har brug for at rense energierne, så er sådan en som Palo Santo jo rigtig god. Vi har også japanske lamper her, og vi har også vindklokker. Og dem har vi altså mange flere i nede i den anden ende. Og skal man lige nørde lidt her i røgelse, så har vi altså lidt i enhver prisklasse her også. Og så har vi også på elementerne her, så alt muligt forskelligt. Vi har også den her lækre store gong her. Den er bare rigtig god. Den lyder simpelthen så dejligt. Så er der også fontæner her, og der er til massage. Forskellige massageudstyr og massageolie kan du også finde. Og alle de her gurtia og så videre til at massere med. Og så har vi også saltbomber, var jeg lige ved at kalde dem, både som hjerte og en kugle, hvor man kan putte dem i sit fodbad, i sit badekar eller andet. Så er de altså bare rigtig gode til at blødgøre huden. Man kan faktisk også bruge dem som deo, bare sådan lige til en lille information. Her, der har vi masser af smykker, og vi har også vedhæng, og så har vi vores meget populære ulve her. Og flere buddhaer og alle mulige forskellige malerkæder, halskæder, armbånd. Og her, der finder vi Marianne. Hej Marianne. Hej. Nu skal I prøve at høre lyden på den store tromme her. Det her, det er håndlavede shaman-trommer, og dem har vi altså flere forskellige af, som du kan vælge imellem. Og så har vi også de her lækre regn, hvad man kalder dem, regnstave, ja. Og vi kan have alle mulige lyde her i firmaet. Der er mange forskellige. Prøv lige at høre den her.
men altså lyder de ikke bare helt fantastisk? Dem kan jeg altså varmt anbefale jer til meditation eller andet, I skal lave. Så har vi også de her flotte kobber vandflasker. De er meget populære lige i øjeblikket, kobberflasker. De har også nogle rigtig gode egenskaber. Så har vi, rød hæmatit her. Flere smykker. Og så har vi også de flotte, alle de her syngeskåle. Og prøv lige at lytte til denne her. En skøn syngeskål i 7-8 forskellige metaller, og mange af dem, de er altså håndlavet. Så kom endelig ind og find din yndlings. Nogle er også lavet i fuldmåne. Så de kan altså lidt af hvert. Og forskellige motiver og alt muligt. Og dem har vi altså mange flere af på lager. Vi har ikke lige plads til alle sammen her i butikken. Så kom endelig og spørg os til råds, så skal vi nok hjælpe jer der. Så har vi også en masse kort her. Dem har jeg da både på engelsk og på dansk. Alle mulige forskellige kort. Vi har meditationspuder. Herover der har vi vores slikbord, som jeg kan lide at kalde det. Det er alle mulige forskellige lommesten, og dem kan I altså ikke spise. Men flot ser det derud. Synes I ikke det? Prøv lige at se alle de farver. Her hos os, der får I også sådan et fint lille visitkort, når I køber en lommesten. Det kan I i hvert fald få, hvis I har lyst til det. Så er der til hver enkelt krystal, der er der et lille visitkort, som I kan få med. Der er også drømmefanger, har vi, og alle mulige forskellige her også af krystaller. Alt muligt forskelligt her. Og så kan I lige se mig også, der filmer her. Hej med jer. Og her har vi Louise. Og jeg vil bare lige vise vores nyeste skud på stammen her i butikken. Tim by Simonsen. Lækker tøj. Også den jeg står i dag. Og det er jo bare så skønt at have på. Det er åndbart og ja, så skønt. Ja, det er åndbart, og det er farveægte, og det er antibakterielt. Og så skal det vaskes på kun 30 grader, så man skåner også miljøet der. Og det er altså bare så lækker blødt. Og dem har vi fået både som langærmet og alle de her små toppe her. Så dem kan vi altså varmt anbefale. Det er lækkert. Vi har også tasker, og vi har fået lidt sandaler her. Alt muligt forskelligt. Og så har vi også bøger, så man kan blive lidt klogere på hele den her fantastiske verden. Så har vi fået en masse saltlamper i alle mulige forskellige former. Af farver skulle jeg også til at sige, men det er det jo altså ikke. Det er en masse forskellige former. Og så har vi salvie her. Salvie, den er jo rigtig god til også at rense energierne. Og så andre former for røgelse og buddhaer. Og vi har også havebuddhaer her, så nu er det jo snart ved at være havetid, så er det jo rigtig godt med nogle forskellige buddhaer. Vi går lige forbi her igen med aromaterapiafdelingen. Vi har også malerkæder her. Sådan der, og lamper. Bordlamper har vi her. Og så har vi alle vores flotte krystaller her, som hænger hele vejen her. Og vores meget populære engle. Prøv lige at se, at de ikke søde. Og så her, der har vi vores ophæng her med lanterner. De er jo rigtig gode til, hvis man har en lille terrasse eller noget, så lige hænge dem op under loftet der. De kan også stå op. Vi har korean, vi har forstenet træ, har vi også her. Og vores populære lanterner. Dem der, og så vores lamper her. Og nu finder vi Louise. Og jeg vil bare lige slå et slag for de her fine hylder med livets træ, vi har fået hjem. Og der er jo en lille plads til, så du kan stille ting og sager, hvad end du lige har lyst til. Ja, de er nemlig rigtig søde, og dem fås i 2 forskellige størrelser der. Så har vi også alle de her klokker, som er med de forskellige planeter, jorden, solen og Pluto og så videre. Og så har vi vores populære armbåndsvæg her. Og så har vi alle de her flotte ametyster på fod, og ja, lysestager, engle. Alt muligt forskelligt i ametyst. Vi kalder det her for ametystbordet, og det er simpelthen, fordi det er så bare lækkert ametyst på det bord her. Så har vi også herom golden healer, flere engle, buddha-figurer, flere smykker. Sådan, og så har vi alle dem her også. Ganesh kan I også få her. Også i alle mulige former og farver.
Havebuddha, og prøv lige at se, man kan da ikke blive andet end godt humør at kigge på den lille grinfider der. Tænk så lige at have ham ude på terrassen, så kan man da ikke andet smile hver gang, man siger hej til ham. Så har vi herovre turmalinbordet og songrit og flere Buddha, frøer oppe i det fjerne. Skal vi passe på, at de ikke hopper ned, man ved aldrig med sådan nogle banditter der. Og så har vi polykrom jaspis. Herover der har vi, rosa-kvarts. Kærlighed til os selv, kærlighed. Og hvem har ikke brug for noget kærlighed? Og det har vi altså en masse lækkert rosa-kvarts her, både som smykker og alt muligt andet. Herom der har vi en masse vindklokker, så du kan stå her og lytte og høre, hvad for en dine ører har det godt med. Vi har også håndklæder, vi har sengetøj, flere store buddhaer og også lidt børneting fra Gamsha. Både nogle ophæng og nogle forskellige, tasker og sådan noget. Store buddhaer her, lidt munke. Og så har vi jo englene her, masser af engle. Har I lyst til ophæng, så har vi også både billeder, og vi har de her flotte livstræ i metal i forskellige modeller også, man kan hænge op. Og så her der møder vi lige Louise. Hej. Der fortsætter vi jo med engle i store og små, og vi har også en masse bjergkrystaller og alt muligt godt. Ja, det er rigtigt. Og vi har også halskæder her, og vi har meget store engle her. Ja, håber sådan I kan få en fornemmelse af, hvordan det ser ud. Og vi har også elefanter på vores vej her. Så kommer en lille jungle her. Ej, de er altså bare så skønne, de store elefanter. Så har vi den her også i metal, som man kan hænge op. Flere drømmefangere. Jeg skulle til at sige vindklokker, det er det jo altså ikke. Så har vi vores opsats her til forskellige lotuslysestager. Og dem har vi altså også fået nogle nye af. Så det skal vi lige høre lidt mere om her. Der har vi fået den skønne, nye, flotte Lotus lysestage, hvor det er sådan meget store. Og der kan man ligesom se størrelsen i forhold til de almindelige Lotus lysestager. Og den fås både i den turkise og så i den flotte beigebrune her. Og i baggrund, prøv lige at se den citrin der med det sol lige her. Hva? Den er altså bare for vild. Så ja, alle mulige forskellige ting her. Så kom endelig ind og besøg os, så står vi simpelthen klar og parat til at give gode råd, gratis te på kanden. Og hvad siger I, piger? Ja, vi glæder os til at se jer. Men det er fantastisk. Rigtig godt. Ha' det godt derude. Vi ses. Hej hej.